Lukas ringer til julemand. Lukas ringer til julemand. Se, vi går ham lige ind. Kuldemand. Julemanden. Okay, jeg er klar. Han skal lige have en nissehue. Nej, det tager for lang tid. Så. Jeg ringer til julemanden. På højtaler. Hej. Hej. Lukas. Ved du hvad? Så tror jeg nok, jeg kan huske dig. Ja. Sig mig, hvor gammel er det nu, du er? 13. Sikker. Som du dog, min ven. Og så er det snart jul igen. Sig mig, har du husket at åbne lågen i din julekalender i dag? Ja, nej. Ikke i dag. Siger du, jeg sidder jo helt vildt oppe på Grønland, og der er bunker af sne. Sammen med alle nissebørnene har jeg rigtig travlt med at pakke julegaver til alle de artige børn. Ja. Fortæl mig lige, hvad du ønsker dig af. En MacBook. Ja, men er det Langsomt til dig. ærgerligt? Jo. Har du set det store juletræ med de mange lys, som står inde i byen? Ja, for noget stykke tid siden. Så ikke er smukt. Jo. Tror du også, at juletræet hjemme hos dig har en stjerne i toppen? Ja, næste jul. Nå, min ven, jeg må altså løbe igen. Nej, julemand. Dyrenes stort ø, inden nisserne og jeg drager ud efter juletræet i skoven. Nej, julemand. Måske så ringer du til mig en anden gang. Ja, Kan julemand. du nu have det rigtig godt? Og lad mig så lige høre. Kan du sige glædelig jul? Hvad? Glædelig jul.